Gerda Larsen, bistandsmodtager, indtil du blev invalidpensionist. Det var den gamle hofte, du ved. Den vil ikke rigtig. Men du fik da en meget dyr hofteoperation, gjorde du ikke? Lige meget hjælp til. Ved du hvad, jeg læser lige op. Patienten Gerda Larsen har et udpræget alkoholmisbrug, der nedbryder hendes funktionalitet. For at operationen skal have nogen effekt, skal hun følge genoptræningen og afvendes 100%. Gerda Larsen har de sidste 3 uger på Rigshospitalet næsten ingen fast føde indtaget. Hendes egen læge og diætist skal følge hende efter udskrivningen. Jeg har næsten ikke drukket noget meget længe. Nej. Da du blev hentet, der havde du de her ting på dig. En kassebon fra Aldi i Køge. 12 guldøl, en flaske strorum, en pakke pølsebrød og en massarinkage. Og Gerda. Det var ikke den medicin, som den søde doktor, man ordinerede, vel? Du bor i en beskyttet bolig. Staten har forsørget dig hele livet. Du har intet betalt tilbage. Intet har du bidraget. Det passer ikke. Nå, jamen så fortæl os, hvad du har bidraget med, Gerda. Min søn. Selvom jeg har haft et pissehårdt liv, men det forstår du ikke en skid af, din lille lort. Det har jeg altså. Og alligevel, fandme, har jeg sat en søn i verden, som er blevet FN-soldat. Han rejser rundt på hele kloden og redder små nærebørn. Nærebørn? Det lyder da fantastisk. Hvor er han henne nu? Det kunne han ikke fortælle mig. Det var meget hemmeligt. Skal vi ikke ringe til ham? Kan du det? Ja. Har du fundet ham? Poul Larsen. Ja. Jo, vi har skam fundet ham. Og ganske rigtigt i Afrika, som du siger. Skal du bare høre. Hallo? Ja, hallo. Det er major Christian Andersen fra Centralkommandoen i København. Er det Poul Larsen? Ja. Søn af Gerda Larsen. Ja. For helvede. Din assistent har ringet en gang. De skal komme til sagen. Er den gamle luder død? Undskyld, hvad siger du? Er hun død? Nej, ikke endnu. Nå. Ja, jeg er fløjtende ligeglad med, om hun er levende eller død. Og jeg kommer ikke hjem, hvis det er det, du ringer om. Undskyld, det skal jeg lige have en gang til. Er du ligeglad om din mor dør? Jeg er fløjtende ligeglad. Hun har aldrig gjort en skid for mig. Andet end lad mig ligge og skrige, mens hun blev knippet af store Frank på den anden side af forhængen. Det er hårde ord fra en FN-soldat. Det var for noget, siger du? Jeg siger, det er hårde ord fra en FN-soldat. FN? Sådan nogle fredselskende små bøsserøv. Jeg er sgu ikke FN, du. Jamen, din mor siger Hold op med at kalde hende min mor. Så for satan, nu kommer de. Poul? Hill them! Come on! Poul? Wrap them up and burn them. Oh, this one is still alive. He's just a boy. He's just a dead boy. Now burn the niggers.